Hej, jeg hedder Katarina. Jeg er uddannet psykolog, og jeg er faglærer på psykologikurset hos Innovel. På psykologikurset hos Innovel, der gennemgår vi nogle af de store teoretiske emner inden for psykologien. Vi lærer blandt andet om personlighedspsykologi, psykoanalysen, kognitiv psykologi og kommunikation. Vi anvender to bøger på kurset. Den første bog er Psykologiens Veje, som er en bog, som på en let og overskuelig måde præsenterer de store forskellige fagområder inden for psykologien. Bogen indeholder også eksempler på noget af den nyeste forskning, som relaterer sig til de forskellige psykologiske fagområder. Den anden bog, vi bruger, den hedder Samtale med sigte. Og for den her bog, der lærer vi blandt andet om konflikthåndtering, konstruktiv kommunikation, og stress i arbejdslivet. Jeg ser frem til at møde dig på kurset.